med et high kick. Og det var egentlig de ting, han sagde, da han stod og sagde, jeg kunne jo godt tænke mig at gentage det der high kick mod italieneren. Det er klart. Så lad os nu se, om han går ind og forsøger, som han har lovet, at afgøre kampen før tid. Men det tror jeg. Jeg tror, han har fået smag for det der med knockouts. Og god opbakning her til Oliver Payne. Hvor musikken lige fik et hak opad, så var publikum straks med klapsalver. Ja. Det virker også til, at han har fordele af rækkevidden her, Oliver Payne. Ja, han er lidt større og lidt højere. Måske lidt længere arm, det er rigtigt. Men ikke så voldsomt, at det kommer til at betyde alverdens godt. 3 gange 3 minutter venter forude for de to fighter. Vi er i gang nu. Han kommer flyvende ud, Oliver, her med en god højre. Igen flot højre, der ser klokkerent. Og italieneren ramt, selvom han måske siger det modsatte. Ja, men han bliver faret ned på efterfølgende. Efter han bliver ramt, så tager Oliver benet på, og det er det, der gør en vælter. Og sikkert et tempo, den her kamp starter i. Okay, de er kun 30 sekunder hen i kampen lige straks, men hold da op, et stormvejr er vi vidne til her. Godt spark der også, og et mere. Men italienerne ikke i UF'en, kan man godt se, virker til at have et fint overblik. Ja. Prøv lige at høre en opbakning til Oliver Payne. Ja, nu begynder publikum at være der, ikke? Ja, kom frem og slå, når han står der og slår rundt. Sådan der, ja. Der igen. Højre har fat i benet på ham. Koncentrerer sig om kampen, ikke lege med publikum. Kom nu, Oliver. Højre, han sætter ind her. Han er hårdt ramt. Han er hårdt ramt. Flot højre igen. Han er ramt italieneren, og der skal tælles. Det er helt rigtigt, siger der kamplederen. Der skal mere end tælles. Det var tæt på, at sige, den måske skulle være stoppet. Han er virkelig i drømmeland i øjeblikket, italieneren. Prøv lige at se her. Ved han, hvorhen han er? Jeg synes, han flakker fuldstændig. Nej. Han bliver spurgt. Hvad? Han får lov at fortsætte. Det var voldsomt. Men han bliver stoppet. Han får rockerbank nu. Det er overstået. 2 gange knæ til ja, det er slut. Hold da op. Fremragende. Sådan, Oliver. Ja, sikke en indsats her. Stopper altså sin italienske modstander i første omgang. Efter at have overdænget ham med, ikke mindst gode højrehåndslag. Han rendte ham jo simpelthen over inden, altså. Men altså, 8 sejre mere den slags, så kan vi kalde ham mini-Ulsing. Ja, italieneren, han vidste altså ikke, hvorhen han var, da han fik lov til at fortsætte efter min vurdering. Nej, og stævnelægen også lige op og tilse ham nu. Ja, here comes the pain. Han skulle nok have været stoppet med det samme. Ui, den sidder altså klokkeren. Den sidder nemlig godt. Og det er der tidligere på det, ikke? Har fuldstændig fat i ham. Og albuerne, ikke? Altså, det er ikke kun slag. Han får 2-3 albuer, ikke? Inden vi skal udråbe vinderen af denne 5. omgang, så skal jeg lige rose vores kampleder Jimmy Busk, fordi den fornemmeste opgave for os, der laver sådan nogle stævner, det er at passe på de kæmper, som er heroppe. Det her, det er rigtig, rigtig godt arbejde af vores kampleder. Så skal vi lige give ham en kæmpe hånd op. Ja, kampleder skal beskytte fighterne. En B-klassekamp. Måske endda godt stoppe lige rygsælet tidligere. 3 minutter. Det gjorde det ikke. Den nåede ikke engang til slutningen af første omgang. Vinder på RSC i det sorte hjørne. Oliver Payne! Ja, fremragende indsats, Oliver Payne. Ja, velkommen hjem, Oliver. Det er sådan, det skal gøres. Hvor god kan ham her egentlig blive, Kim Marconi? Hvor god kan han egentlig blive? Han kan gå hele vejen. Altså, som jeg siger, den næste Ulsing, eller den næste Oliver Simonsen, eller han kan gå hele vejen. Han er ingen af dem, han er sig selv. Han har sin egen stil. 15 år er han altså kun. Ja. Nej, sikkert frem til, han har.
Hvis han ligesom formår at tage transition, som jeg synes, det ser ud, som om han er på vej til at gøre frem mod seniorårene, så kan han blive en af de allerbedste. The sky's the limit. Ja. Og vi kan se stævnlægen, han lige stadigvæk tilser italieneren der. Ja, det er rimelig nok, ikke? Til højre i billedet, lige som er lidt uden for